Må man gerne til stoppe? Jo, men jeg kan stoppe. Burde du nummer? Tilladelse til at kaste op. Det går fucking ud, det gør. Det går fucking ud, mand. Så bræk dig! Hold kæft. Bare kig på det der. Er du født af på karneval, du, mand? Ja. Jeg kan stoppe. Det er helt okay. Ja, det er godt. Ringer du med glæde til 112, hvis der er en af dem, der går død? Skal der bare knække, så er det over. Hvor han har drukket 3. Når jeg er færdig, der er sådan en mavesæk forøget med 30%. 4 meter. Vi ved godt, det er en mavesæk, den kan springe. Prøv at forestille dig, at være med. Michel? Jeg ser indtil videre, så er det bøjer. Okay, 1 liter med jeg brækker. Bøjer, drik noget mere. Bøjer, får du plads til mere? Bøjer, så hen, drik noget mere. Bøjer, skal du bare have de der i hånden, hvis der er? Hvad? Sådan en af dem begynder at få panser. Det er sådan smask i det foran klar. Jeg har lige nogle billeder af dem. Vi er ved at optage en video. Skal du have med, så brækker mig. Ja, de har optaget lang tid nu. 1 minut og... Jeg kan ikke rejse på det gæk, mand. Fuck, jeg har bare lige sådan en krampe i brystkassen. Hvor er det ulækkert! Nej, så havde den med. Kom så bare, så fortsætter vi. Med hvad? Ja, han og Martin er spurgt ud til at sidde. Det kører på skift, mand. Er det godt? Der var fritter, og så også lidt fra burger på væk. Hallo, er der også begyndt at løbe ud af næsten? Nej, Bøjer. Ja, for helvede. Ja, jeg har været på væk. Hallo, er der også begyndt at løbe ud af næsten? Nej. Ja, der er pik. Og der er fritter, og der er bømmer. Det er godt. Fuck!
Fire! Altså, jeg føler lidt det. Jeg kan ikke nu mere, for jeg går næsten stå her. Jeg føler lidt der. Så jeg har ikke slik, så. Skal jeg hjælpe dig? Ja, så er det mælk. Bare hæld noget mere mælk ned. Og der er noget svøbt der. Det er sgu en helt ting, ikke? Lad mig alle bare over at drikke noget mere. Mads? Prøv at drikke det glas mælk der. Prøv at drik noget mere mælk. Du drikker noget mere mælk. Du kan godt. Du mangler 1 liter. Og Jeg prøver at vand. 1,5 liter mangler du. Nej. Prøv at vand. Er der nogen, der har film, hvor jeg brækker mig? Eller skal jeg gøre det igen? Jeg har nok med. Og derfor var det så klamt stil. Og så var jeg på det. Mit, der sidder lige her. Der sidder lige sådan noget brækket heroppe. Ja, det er fedt. Er der knækket dig? Svend. Svæbelse. Du er ikke en rigtig mand, der gider. Hvad vil du? Ja. Det er bare 2 fingre i kæft. Ej, jeg har her under mine lunger. Det gør sådan. Han udfordrer mig. Ja. Det er rigtig dejligt mig til at starte med. Så drik noget mere mælk. Bare drik noget mælk. Jeg drikker mens den står på hovedet. Drik som man står på hovedet. Det smager fløde, det her, mand. Er det også læst, eller hvad?